Det blev som ventet et budgetforlig med millionbesparelser, der kom i hus i weekenden i Svendborg Kommune. Besparelserne er blandt andet fundet ved en reduktion af anlægspuljerne til cykelstier og trafiksikkerhed, udskydelse af den planlagte udvidelse af Tankefuld og tilbagerulning af tidligere vedtagne politiske udvidelser og anvendelse af ikke gennemførte forslag fra sidste års sparekatalog. Der er dog også blevet plads til enkelte udvidelser på både anlæg og drift, herunder 10 millioner kroner til kapacitetsudvidelse på dagtilbudsområdet, 1 million til skovrejsning og andre naturprojekter, 600.000 kroner til at understøtte det sydfynske iværksættermiljø via Fremtidsfabrikken og 300.000 kroner til en ekstra byggesagsbehandler, der skal medvirke til at reducere sagsbehandlingstiderne på byggeansøgninger. Alle partier i byrådet med undtagelse af Enhedslisten står bag budgetforliget. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.